og hjertelig velkommen til den her video. Så okay, jeg skal lige huske, at jeg skal vende den her vej, fordi det glemmer jeg hele tiden. Altså, hele tiden. Så jeg har det sygt varmt, og jeg keder mig sygt meget. Klokken den er, jeg ved ikke. Klokken den er 4:30. 4:30, ja. Så altså, jeg ved oprigtigt ikke, hvad det er, vi skal lave. Så jeg laver bare et eller andet. Høj. Hold da op. Det var ikke hårdt at tage på. Hvad er det, jeg siger på? Jeg gør så ondt i mine bukser. Og det her bliver nemlig, oh my god, jeg har en stor der. Ja, okay, det her det bliver bare slet ikke svært at få igen. Okay, nu prøver jeg at lave sådan en transformation. Jeg får sådan et blåt mærke. Det er godt. Okay, sådan der. Jeg har lige skiftet bukser. Fordi det her det er lidt mere ret på. Så ja. Guys, jeg er lige taget ud på badeværelset. No. Jeg er sådan underlig. Jeg glæder mig sygt meget, så jeg er taget ud på badeværelset. Der er altid noget spændende herinde. Og jeg ved ikke, hvad det her er. Det er noget multifunktionelt produkt til håret. Og alligevel skal jeg bade lige om lidt. Så det kan både bruges til alt muligt. Så det er sådan meget, det er sådan lidt klat. Hvis man lige kan papir. Hvis vi lige kan folde det. Der. Sådan så former det bare som sådan. Der kom den i min øje. Jeg tror, jeg overvejer at rydde op her. Det har jeg tænkt mig at gøre. Så. Transformation. Jeg kan lige tage af, hvor faktisk hovedet der er. Det er det vasketøj. Men det er nok også fordi, jeg har min storesøster på besøg, så det er inde i hovedet. Så ja, men ja, transformation om 3, 2, 1. Okay, sådan der. Ja, det plejer at være mere roligt, fordi det her det ser lidt klumset ud, men ja. Men det her det skal jeg lige hurtigt bruge, fordi jeg skal ringe på mine ridestøvler. Så ja, yeah. Okay guys, jeg skal til at gøre mine ridestøvler rene. Så ja. Okay, nu har jeg altid mit selv, og det. Ej, okay. Juni. Jeg tror, det er fint, eller skal det klamme? Er det virkelig tastig? Okay, så tager vi den skål, så tager jeg lige en anden en. Okay, sådan der. Men så er det, jeg bare dypper svampen ned, og så vrider jeg den godt, eller hvad kan man kalde det? Så ja, og så prøver jeg den her, som der ikke er grof, eller hvad man kan sige. Og så ja, så renser jeg bare. Så jep, den tror jeg, den har vredet godt. Nå, men ja. Det er lidt svært at gøre den helt ren. Men jamen, så er det til at finde noget lærfedt, så de begynder at skille lidt, eller? Ja, så ser de i hvert fald ikke lige helt så kedelige ud. Så ja. Okay, sådan der. Nu er de lidt pænere end før.
Jeg ved ikke, om jeg har sat op før efter billedet, fordi jeg tog ikke et billede med... ja, jeg kan... Ja. Men ja. Nu henter min mor læderfedt, tror jeg det hedder, eller sådan noget. Men ja, det... Ja. Og ja, det har jeg også prøvet vatrundeller til at smøre det på. Så ja, det gør jeg bare lige. Okay, sådan der, nu har jeg fået det på, så nu skal jeg tørre det af med en tør klud, eller jeg skal knibe noget med en tør klud, så det gør jeg. Ja, jeg rydder lige op på mit værelse, så starter med at fikse den her hule her. Og jeg er ikke spørger for, at jeg har lavet en hule. Okay, sådan der. Ikke lige så den der, men det er den, som sådan agtig holder det, og skygger for alting. Men ja, den er meget større og meget bedre end den første. Så ja, lad os bare gøre det. Og ikke lige så det her, men lige om så skal jeg have noget på, som I selvfølgelig kommer til at sige, når jeg siger med det. Men ja, så lad os se min huletur. Havstur her. Ja. Ja, den er virkelig... Okay, der er lige en oplad her. Au. Ja. Det er seriøst noget af det hyggeligste, mest fordi det er så pink, og det synes jeg er hyggeligt. Og så er det sådan mørkt i samme aften. Og så har jeg lige en lygte deroppe, når det bliver mørkt, fordi jeg er næsten vågen hele natten, fordi jeg ikke kan få det søvn. Og så kan jeg lige tage min bamse. Jeg kan lige tage, hvorfor der er så mange bamser, men altså, jeg gider ikke at lægge dem ned i kælderen, fordi jeg føler det ondt af mig. Og så har jeg 2 bøger, som jeg skal have læst. Og ja, og hvis nu jeg synes, det bliver for lyst, så kender jeg en god taktik med, at man tager den der op. Og så her tager jeg nogle bamser forud, og så tager jeg den her pude derhen, sådan så ja, det bliver helt mørkt. Men ja, jeg kan lige hurtigt komme helt ind. Ikke lige tage den der bamse der, den, ja. Men ja, jeg skal have pakket en gave ind, for jeg skal til fødselsdag i morgen. Så det tænker jeg lige at gøre, og så bagefter jeg har pakket den gave ind, så skal jeg i bad, regner med. Ja, jeg har lige været i bad. Jeg har nogle shorts og t-shirt. Den her, den er meget træls. Ja, den falder konstant. Se. Jeg tænker, at vi gør det her. Så ja, det var perfekt. Det hørte så virkelig ondt helt ud. Men ja, oh my god, what? Okay. Noget forfærdeligt ud. Men ja, jeg har fået det her. Det er sådan noget ansigtsmaling. Vi snakker om ansigtsmaske. Ja, det er det hedder. I 3 forskellige. Så ja, lad os bare åbne den. Det gør jo ikke. Ej, sådan der. Og der er sådan en her, jeg ved ikke, hvad den hedder. Okay, der er med avocado og kokos. Og så kål og et eller andet underligt noget. Ja, og så er der et eller andet noget. Jeg ved ikke, hvad de sidste 2 er. Jeg kan bare lige se, så ja. Jeg tager lige højt den her af. Sådan lidt mere nemt. Hvorfor i alverden går min hund dernede? Så kommer hun rigtig der glad. Oh my god. Hvorfor er der ikke nogen, der har gået ind? Skæld. Kom ind med dig. Nu se, hvordan det ser ud. Nej. Okay, jeg har lige fået rent mit hår. Det, ja. Så ja, det var perfekt. Så jeg tager bare lige den her lyserød. Nej, den er ikke lyserød. Den er lille på.
sådan der. Ej, jeg ser sådan lidt underligt ud. Men ja, så skal jeg bare vælge en af dem her. Altså, jeg har ikke lige helt lyst til at have kul i hovedet. Og jeg har heller ikke lyst til at være end det, der nu er. Så jeg tror, jeg vælger den der avocado og kokos. Så den der. Så ja, okay, mit hår så nok ikke lige ved. Okay. Men vi skal lige starte. Jeg ved ikke engang, hvad det er, man skal gøre. Jeg gør bare et eller andet. Improvisere. Okay, jeg tror lige, jeg starter med at tage det her. Ej, hvorfor ser jeg sådan der ud? Mine læber, de er jo helt... Okay guys, ikke lige tage, hvordan det ser ud, og det føles frygteligt. Men jeg tror, jeg vil stoppe den her video. Så tusind tak, fordi I så den her video. Bye bye. Ej, den er sådan helt krakaleret. Hvis man kan sige det. Look at this. No. Den er sådan lys og mørke. Så ja, det er bare fedt.